hjælper dig. Hey, jeg hjælper dig. Hold nu op, jeg hjælper dig. Hey, jeg hjælper dig. Sådan, byttehandel. Jamen, du er smuk, og det er dig, der bestemmer. Det er dig, der bestemmer. Jeg skal nok opføre mig ordentligt. Ja, jeg opfører mig ordentligt. Atju? Atju, siger du? Hvad? Du er sgu flot, du er. Ja. Vi kommer og sætter ild til din sø i aften. Er det okay? Nej? Nå, det er jeg ked af. Kan du lige strække halsen og så folde vingerne ud, ligesom du gjorde før? Det var virkelig flot. Nå. Nu går jeg over og giver ænderne lidt mad, ikke? Så lad I være med at følge efter, for nu har I sagt stop. Så skal I ikke jage de små væk. Sådan noget bøg.